Så får vi lige så Peter og Freja med igen på egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube med mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Helt op på 7.000 like. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Men nu får I lige lov til at se Isabella og Freja, mine to søde kaniner. Ja. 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 Sådan. Ja. Så får vi lige Isabella og Freja med hende. Isabella og Freja med. Skal vi skyde op? Så har vi lige Isabella og Freja med.